De kører på samme batteri, de to her nu. Nå, okay. Så du kan høre, at de modulerer den. Ja. Nå ja. Skal jeg skrue ned for ham? Jeg prøver at skrue op for ham. Jeg bare lige. De er op begge to. Skru lige ned for de andre så. Hvad skal du huske til? Nej. Okay. Så er Dögenigten med igen. Dögenigten er klar igen? Ja. Hvad fanden var det så lige at lave der, fordi... Den er heller ikke så kraftig, der køres på batteri. Som min lærer siger, dem der laver 9-volts batterier, de er mod musikere. De batterier går altid i stykker lige under en koncert. Han har også meget sådan overtro, sådan, man skal lige blive sur og sådan noget. Ah, ja. Så der på den gule. Nå. Så er der. Wow. Prøv at sætte recorderen i gang. Oh, ej, det skal vi have det der optag. Ser lige noget. Så nogle lyder kommer den der til at lave. No, altså, nice. Wow. Nice. Dude. Du dokumenterer simpelthen banebrydende opdagelser. Hold kæft, hvor er det godt, det der. Det er modulation. Ja. Den hvor rød ledning er. Gulli. Ja, den er færdig op. Uh-huh.
Det er som sådan en børnefødselsdag. Og så godt det med lys nu der. Ja. Ja, det er så vildt ud. Det prøver sådan noget. Hvad er den der? Oh. Nice. Så sætter vi den til... Den får du lige derop, tror jeg. Var det, er det lige med fire nu? Ah, der er bare her. Skulle vi ikke? Nu går vi ikke. Ja. Hva? Der er noget, stået lige på grænsen så. Ja. Står også i midten. Du kan måske indstille knappen til... Den her? Ej, den der trevejsknap oppe ja. I toppen der. Den her? Ja. Den der. Ja, den når den er i midten, så hyler den. Sådan der. Wow. Wow, den lyder nice. Oh, godt tilpas. Jeg tager den ind. Hvad fik den? Åh, ja, så. Prøv lige at den køre lidt der. Det spiller godt sammen.
Prøv lige se det. Wow. Og det er den her, der styrer den strøm, som så styrer lyset. Yes. Og kæde, kæde. Godt det her. Beep. Beep. Her er mweep. Og det. Og det er den der. Fedt der. Rigtig fedt der. Ja. Lidt så langt. Ned for den, ja. Jeg kan den, der er sådan helt skummende og uldent.